Velkommen til denne undervisningsvideo omkring EcoCheck Analysis 2012, hvor jeg vil gennemgå materialeassignment og primært og alternativ materiale. Det er to ret væsentlige ting herinde, hvis man skal have det rigtige resultat, og man vil bruge specielt den termiske beregning. Men den måde, som zonerne er relateret til hinanden, altså placeret på hinanden i forhold til hinanden, har også betydning i forhold til mange andre beregninger. Så længe man kigger på direkte sollys under vinduerne, så er EcoCheck et rigtig fint program, men til sådan noget som for eksempel en mere diffus dagslys med overfladereflektanserne i rummet, så vil jeg klart anbefale, at man bruger et program som Radiance. Det er også noget, vi gennemgår. Men vi kigger på vores model her, og vi går over i 3D-editoren. Vi klikker på en væg, og vi kan skifte mellem den her space. Når vi nu kigger her i materialet, så vil vi se, at det her det er en væg, og det er en loft. Det er alle de her komponenter, de har, det hedder et primært og et alternativt materiale. Når vi nu har modelleret vores zoner, så er noget af det, vi skal derop og sige calculate, og så sige interzonal adjacencies. Altså, hvordan zonernes relationer er, og hvordan de støder op til hinanden. Så hvis vi kigger på den, så går vi ind og siger, jamen først, hvor mange gridpunkter skal vi måle på, så hvor tæt skal vores præcision være, og i det her tilfælde, der vil jeg vælge en ret lav præcision i det, at jeg har en ret simpel zone, hvor geometrien burde være til at regne ud med et noget lavere antal gridpunkter. Så går jeg ind og kigger på det næste her. How far apart can adjacent objects be? Og det har altså noget at gøre med, hvornår de bliver regnet som tilstødende. Det gør de enten i det her tilfælde, hvis jeg nu sætter den op på 300, hvis de er mere end 300 mm fra hinanden, så vil de blive regnet som om de ikke er tilstødende, og hvis de er mindre end 300 mm, så vil det blive regnet som tilstødende. Nu vil jeg lige prøve at regne her. Sådan der. Good. Så regner man simpelthen relationerne ud imellem zonerne og internt i zonen. Det er klart, det er en nødvendighed. Hvis vi ikke kører den her beregning, så ved zonerne dybest set ikke, at der er en zone ved siden af. Så de kender ikke deres egne relationer, eller de eksterne relationer, der er i modellen. Nu vil vi så se, at lige nu, der vil den så bruge det primære alternativ, eller det primære materiale på den her væg, og det alternative materiale på den her. Det er den måde, at programmet på en smart måde finder ud af, hvad om det er en, for eksempel en indervæg eller en ydervæg. Det kan også være et vindue, hvor man for eksempel har skodder for løbet af dagen. Der kan man så gå ind i Selection Information og sætte den aktiveringstid, hvor vinduet, eller hvor skodderne er stået til, eller hvornår vinduet er stået til. Det vil sige, i aktiveringstidspunktet eller tidsrummet, der vil det primære materiale være stået til, og uden for aktiveringstiden, der vil det alternative materiale være stået til. Det kan også være, at man vil simulere for eksempel, at man åbner vinduet i en af de hårdeste belastede perioder, og så vil kunne på den måde identificere, om det vil være nok til at få nogle af de overtemperaturer, der er i rummet, ventileret gennem vinduet. Så det er sådan set ganske simpelt, det handler om, men det er ret vigtigt at gøre så klart, hvad det er, der sker herinde. Det var lidt omkring zonernes relationer. Lad os lige hurtigt kigge på, hvordan vi tilføjer et materiale herinde. Det er sådan, at de enkelte komponenter her, der kan man vælge, hvad det er. Så hvis man vælger roof, så vil man se de komponenter, der passer til taget. Det er egentlig ganske behageligt. Så lad os bare vælge wall igen. Og det er altså ret vigtigt, at vi bruger de her ting.
som jeg senere vil vise omkring beregningen af de forskellige konstanter, som indgår i beregningen her, og i nogle af de indtastningsfelter, så bruger den nogle pangdanger til hinanden, som er forskellige alt efter, om det er et vindue, eller om det er en væg. Og beregningen af dem vil også være en lille smule forskellig. Så derfor brug de komponenter, der passer til. Når vi nu skal lave for eksempel et nyt materiale, og vi skal tilknytte det til vores objekter, så kunne det være smart at sige, at vi vil gerne selekte alle vores vægge, for eksempel walls, og så vælger vi egentlig bare det alternative materiale og det primære materiale. Har vi behov for ligesom at have nogle iterationer i modellen, jamen så er vi nødt til at selekte og tilkendegive, hvad det er for nogle materialer, de enkelte bygningsdele skal have. Hvis vi dobbeltklikker her, så kan vi lave et nyt materiale ved at skrive custom. Her, det kunne også være lige som helst navngivning, blot ikke O og E. Custom. Sådan der. Og så siger vi add new element, og siger close, og så vil vi se, at den her custom her er det til, og så siger vi apply changes, og nu vil de komponenter, vi har, have det materiale. Så det er simpelthen basisdelen omkring material assignment og primære alternative materialer. Tak for den her.